Den er startet. 3, 2, 1. Jo! Hey, jeg har taget Flashbright med. Flashbright. Han hedder Flashbright. I dag skal vi prøve at få, hvad hedder det? Alle ores. Alle ores. Altså også de der, for eksempel, hell ore. Skal vi også gøre det? Ja, vi skal også have lava ore. Okay, det her video bliver godt nok langt. Det tror jeg, ja. Men jeg kender et sted, hvor man kan ret nemt få lava ore. Altså et sted, hvor man kan nemt få det. Ja. Men Flashbright. Jo. Men hvad det hedder? Vi har kun en søg. Til ja, vi har kun den map, vi er god til. Det er kun den map, vi er god til, okay? Ja. Brainman. Ja, vi er gode til Brainman. Men vi vil gerne respawn hinanden. Hvis vi begge dør, så er vi døde. Ja. Okay, godt. Og vi skal klare den med at få i hvert fald 3 ores forskellige. Okay. Ja. Okay, de items vi skal bruge, det er altså, og de ores vi skal have, det er alien ore, brain ore, upside down ore og uranium. Ja. Var det min starten med? Det er min, det er min. Der er mit varmt, der er mit hot chocolate. Ja, bare jeg vidste ikke, det var det. Okay, vi har også fået noget til at håbe med. Ja, det er rigtigt. Jeg tror, jeg har det. Bare fordi jeg er for nej. Det kan man se. Okay. Nå, jeg synes, vi skal starte med det nemmeste. Hvad er det? Uranium. Fordi det kan man få noget sødes. Ja. Og jeg glemte, hvad det var. Er det lava? Nå, dem. Fordi jeg kender et godt sted. Jamen, de er over det hele sødes, er det ikke det? Eller det er med. Er det ikke Nå, det er upside down. Det er den der cirkus, efter cirkus, eller hvad? Nå, ikke der, hvor til morgenbosset. Nå, er der upside down. Ja, dem. De er så irriterende. Ja, vent nu på mig. Skal den være helt nede i grunden, eller hvad? Godt. Desværre er jeg så case, men altså den er overdrevet. Når der er ikke mere ammo i, så bliver den ikke så tung. Håber jeg vist det er rigtigt. Vi skal til sure. Så skal vi den der vej, så er det den der vej. Det er ligesom OG, det er ligesom i OG map, fordi det er OG plus ny map, kan jeg sige. Ja, selvfølgelig. Det er så god map, det her. Hvorfor lige i starten, hvorfor jeg har ikke lavet den første video med update, hvad der er kommet i det nye update. Ja, vel, jeg kommer. Jamen, send dit flashbright. Det er den. Nej, nu er den. Okay. Ej, jeg kan ikke grab det der. Jeg kan ikke så, jeg bombarderer dig, hvis jeg hopper ned. Klart. Hvad? Hvordan skal vi komme op af seriøst? Lige bare? Nej, fordi vi har kun et forsøg. Nej, vi må gerne. Nej, jeg vil kort. Altså, det der video. Ja. Nej, det gør jeg. Vist? Nå. Det skal bare fra bilturen. Men jeg håber det. Det er meget bedre. Nu er det meget bedre at gå. Det er det. Er det ikke de der worst, du sagde? Nej, det er ikke uranium. Nå. Det er sådan helt lysegrønne. Så vi skal helt ned til det der upside down zone. Det... Er det fint, at vi skal spise hele tiden de der svampe, ikke? Ja, det vidste du ikke. Men min body er sådan.
Nej, ja, det ved jeg. Jeg skulle bare lige dræbe. Så er jeg flashbang bagved dig. Jeg har så meget. Jeg tror godt, en flash. RPG-ammo. Ah, shit, jeg mistede. Jeg spiste den. Du skal ikke tage de blå, fordi lort. De gør deres mindre. Hvor skulle vi egentlig hen? Jeg kan ikke huske det. Ah, jeg døde min body. Hvordan skal du få den? Nå, okay. Jeg troede, den blev flinket, men fordi den er for stor, så er den ikke. Jeg er stadigvæk stor. Jeg har ikke mere næsten ammo. Har du ikke? Nej, har du guns med på? Ja, jeg har fuld ammo. Må jeg få en? Jeg er god aim. Jeg har... Du skal sgu også passe på. Nej, og nu er min grappler, den blev... Der, jeg har din grappler. Det er bare fordi, jeg havde den i hånden. Jeg prøvede at... Og nu er din revolver væk nu. Nå. Men hvor var... Jeg har brug for den. Nå, det er... Nej, det er den blå. Det er blå. Det var den blå. Jeg fik ikke nogen HP. Vi kunne... Ja, jeg er sådan... Wait, what? Jeg har 0 HP. Jeg har spist en emerald. Jeg bliver ikke healet. Jeg bliver ikke healet. Jeg har brug. Kan du ikke se det også? Jeg kan ikke se. Jo, du har noget. Hvad med hvis det er en glitch, og jeg har infinity håb? Nu er jeg godt. Jeg får ikke godt sådan... Hvor er det? Det her. Ah, shit, løb, bare løb. Jeg er død. Ja. Jeg prøver at bombardere ham. Okay, kan du revive mig? Altså, revive, det er sådan, det tæller, at man må gøre. Ja. Ellers kan vi bare beat self-silvers. Skal du også prøve? Hvad er der? Jeg glemte at sige, ja, det var lidt for sent, var det? Man kan bare kigge det. Og så døde jeg igen, fordi der var en, der bombarderede mig. Nej, Armstrong. Kom, revive mig. Der er et crate. Der er red light. Okay, det er fint nok, det er fint nok. Jeg har en idé, hvordan vi kan... nej, det er det. Nej! Okay, vi burde have en chance for det der, fordi det der, det kunne man ikke... Okay, ja. Okay, vi er næsten aldrig på søge. Sorry, men vi er aldrig på søge. Ja, og jeg mistede den der overbrug godt. Så jeg har ikke engang brug for mere, har jeg? Ej, det tror jeg ikke. Bare normalt godt, bare normalt godt. Ja, jeg var for tyk, og jeg gider ikke at være så tyk. Lad være det. Okay, den her gang, så prøver jeg til en crowbar. Goddag. Og plus, så skulle vi faktisk... jeg skulle ikke have købt et backpack. Vi skal også have en dødfest, vel? Ja, tager du det? Jeg har en dødfest. Hvad har du? Og den her gang, så tror jeg tager en crowbar med. Ja, okay, skal jeg have lights med? Sådan en light? Ja, skal jeg have light med. Skal vi have kun en light med? Ja. Bro, jeg har ikke mere jeg har cooldown. Kan du købe en til mig? Det har jeg også, Okay, lad os sige, vi er bare intet. Vi laver bare intet. Jeg er så trappy, da jeg er dinosaur. Det skal bare lade være med at spamme så vent lige. Fordi nogle gange så siger den, okay, du skal ikke være i shop. Og så går den lige med det samme. I stedet man køber den. Nej. Jeg købte den. Jeg købte den. Men har du ikke allerede en? Revolver? Revolver? Jeg tror det er sådan, at du er en glowstick. Så, nu har jeg også en crowbar med, fordi den skal.
Ja, og mere revolver her. Er du klar? Er det ikke dit Jeg har ikke revolver. Hvad? Nå vælger jeg. Nå vælger jeg hvad? Nå okay, så tag den der. Så tag den der revolver. Der er intet i. Nej, altså her. Nå, jo. Skal du have en? Jeg skal kun have brug en. Okay, revolver. Okay. Eller vent, du har light. Light? Du har light. Altså flash. Light. Du har light, så du kan se noget af noget. På din backpack. Så har jeg en kode, så har jeg behøver jeg ikke noget light. Ja, okay, lad os gå hen til Sirius. Okay, nu er jeg ikke mere Queso, og det er jeg glad for. Men alligevel, den der gun er overpowered. Men jeg er så Queso. Jeg er over halvdelen Queso. Jeg er sådan mindre end halvdelen Queso. Men det er fordi, du har en hot chocolate, men jeg forstår ikke, fordi jeg har ammo, det er guld. Og ligesom... Om hvor jeg har sådan en crowbar og en gorilla. okay. Det Og en grab. men en gun, i virkeligheden, en gun vejer mere. Altså 2 guns og en revolt. Men jeg har sgu også 2 revolver. Nå ja, 2 har du ikke en? Nå ja, du Nej, har jeg har 2 fordi men jeg kan så ikke se. Jo, jeg finder ud af, at vi kan godt kravle op af igen. Skal jeg sige, hvordan vi kan kravle op af dem? Altså på den røde, der var en af dem med røde derovre. Og hvis vi ikke følger mod... Ja, okay, skal jeg vise dig, hvordan? Vi kan bare kravle op sammen, og så efter. Jeg vidste ikke, det var så lille. Jeg vidste ikke, du var så lille. Skal vi ikke tage Jeg vidste ikke. Jo, der er en anden film i røde øjne. Nå, dem de er farlige. Jeg tog Chommers med os. Okay, godt nok. Han er... Okay, Jeg er med snit gå. Ellie. Og pas på søsken. Nej. Jeg dræbte den. Men alligevel så bombarderede den, så jeg mistede lidt af den. Red chips, det er jeg brug for. Holy shit! Ui. Op mig nemt, jeg var i flasken. Nå. Det er jo ret, du er en af dem. Måske. Drik en hot chocolate. Og chocolate, han skal med. Og jeg skal have Jeg håber, han ser den her video, ikke? På way. håber jeg. Shit. Er det her? Det er det. Ja. Minibox. Jeg bliver bombarderet. Wow. Nej, var det ikke den? Det er den Volkswagen. Ja, det er det Volkswagen-vej. Nej, det er den her vej. Nej. Nej, bro, kom her. Døde han? Yeah! Jackpot! Lad os gå her. Hvor er du? Nå. Jeg har fået revolver mod jackpot. Men kom. Jeg er lige her. Kom, vi skal nå op der. Okay, jeg dræbte den. Please, revolver. Nej, meget bedre. Meget faktisk bedre. En revolver? Nej, en shotgun. Lad os bare gå videre og ikke spise de blå svampe. Nej, det er her, hvor vi kan... Pas på Queso. Jeg har ham dræbt, jeg Der er lige. en orange. Der er en orange. Jeg håber, vi får shotgun ham og sådan noget der. Jeg dræbte ham. Okay, godt. Jeg fik shotgun ammo. Du kan orange. Jeg dræbte ham. Jamen, fordi jeg dræbte ham i real life. Fik jeg en mere? Hvad fik jeg? What? Jeg fik en enkelt. Nej, jeg fik en revolver, eller er det dig, der kaster en revolver? Jo, bro, der er ammo, der er en ammo, og der er en revolver, der ligger bare ned. Jeg har 2 revolver. Yeah. Ja, okay, lige meget. Vi har ikke brug for den. Jeg har en shotgun. Og 2 revolver. Oh shit, sorry. Ja, måske var det. Nej, det er den anden. Nej. Jo, det er det. Det er det. Er den her? Ja, der hvor red light var. Eller Jeg kender ikke sådan. det gør jeg. Ja, jeg vidste, det var her.
Og nu sprøjter de der mimics. Bare ignorer. Fordi de gør ikke skidt. Men jeg hader, når... Altså i Brain Map, ikke også? Så er det bare sådan mimic party. Okay, her skal vi grabbe op på de der. Det der. Kan man det? Ja. Man kan godt grabbe det på dem. Ja. Men jeg kan ikke, så hvis man ikke kunne grabbe det på dem, så vil jeg bare kunne. Ja, det vil jeg også, tror jeg. Okay, nej, det vil jeg ikke. Okay, så skal vi nu der til det her pipen under dem. Det her. Hvor? Pipen her. Nå, jeg troede, du mente den anden. Fordi der er mere parkour efter. Det var lige for at Var du? Men ellers skulle du tage fat i den der. det var egen nogen. Men efter nu her kan vi ikke grabbe det der. Tror jeg, hvis ikke. Eller må jeg se, om vi kan. Nej, det er Ace. Den her, den er Ace. Du skal bare gå. Ja, jeg kan ikke rigtig gå. Okay, nu skal jeg. Okay, se. Du giver mig backpacket. Jeg er god. Men jeg kan godt grabbe det. Nej, efter kan man ikke der. Giv mig backpacket. Jeg er god til det her. Men du har jo en backpack. Må jeg se, om man kan grab. Det... Shit, jeg man kan grab. Ja. Altså, okay, der kunne man ikke jo, fordi man kunne ikke grab eller kasse, og jeg fik trouble stav. Okay, måske Du fik ikke trouble stav, fordi jeg fik trouble stav. Jeg har trouble stav. Ja. Ham skal jeg have hele tiden med. Det er god. Ja, jeg skal også lige have den med. Men den her gang, så måske jeg er der med at have på toppen. Ja, og alligevel bare tage 2 af dem der. Det er 3. Okay, ja, det er fint. Okay, jeg skal tage en backpack med flashlight i det. Du bliver chokeret, hvad for en flashlight har jeg. Men det er fordi, vi kan jo bruge lights. Okay. Hvad er det nu, jeg skal have? 2 revolver, ikke? Og revolver-ammo. Jeg tror også om det. Okay, Danny. Den er meget ødelæggende. Bare tag... Jeg har lige den, jeg kan finde. Jo, man kan godt stadig se, hvad det bruger chopper stadig. Han er cool. Faktisk. Hvorfor? Han bliver flashbanget bag ham, er der flashbang. Kan du ikke se det? Chopper er stadig. Kan du ikke se det på ham? På mig. Han er cool, de der flashbang. Hvordan ser han ud? Ja, han ligner, det er ham, der bliver spændende i verden. Ja. Rent for at se, ja. Og man kan næsten ikke se mit hoved. En flashbang er mig. Altså, jeg er klar. Er du det? Okay. Ja, godt. Nej, han skal ikke have mega flashlight. Han skal sige, hvad han skal have. Domain expansion. Hvad? Hello, Purple. Domain expansion. Nej, det er ikke Domain expansion. Jeg glemte det. Det er bare Hello Purple. Jo, han har Hello Purple. Har han ikke det? Jo. Hello Purple. Under Purple. Jeg er ikke klar helt. Altså, jeg kan egentlig godt have 2 revolver med. Vi er stadig light. Ja. Vel, jeg har nu. Jeg fik uranium, men Daniel, han var ikke med. Der var et lille cut, fordi Daniel, han fik 0%. Ja. Og han har skiftet sin avatar. Men vi fik uranium, prøv at se. Og måske i dag får en, Necromancer bundle, og han køber måske også T-Rex. Ikke? Skal jeg T-Bros? T-Bros, ja, eller B-Bros. Okay, jeg putter lige min backpack i stash. Hvor lægger jeg egentlig mine ting? Der. Så, jeg vil sige... Okay, hvor er sound? Jeg skal lige putte sound. Sådan. Og, så jeg vil sige, at... Hvad var det upside down, vi skal hen til? Upside down. Vel, har du ikke noget, du kan åbne?
Altså en drill og... Jo, men jeg har en crowbar med. Crowbar, men også en drill. Nej, fordi jeg blev sådan. Vi skal ikke også have noget med at høre, fordi... nej, vi behøver ikke... Jeg kan bare bruge guns til at bare noget. Og hvor du bare... var det... var det for? Vent, jeg skal lige bygge min backpack. Det har jeg allerede. Vi skal ikke også have portable til... Så... Nej, så skal vi bare gå ud af det. Ja, jeg skal bygge min backpack. Det er snart. Okay, hun havde en teleporter på. Ja. Og sætter du så backpacken ovenpå, eller hvad? Nej. Okay, what the fuck. Hvad er det, du har bygget? Jo, okay, fint. Jeg kan bruge backpack. Nej, shit. Min backpack blev teleporteret. Oppe i top. Okay. Men til den her, så har vi kun et person. Og plus, vent lige. Faktisk så har vi brug for. Jeg har et. Jeg tager bare en af dem. Jeg tager lige en quake. Det jeg kalder for en teleport gun. Det? Yes, sir. Yes, quite. Vil du have en teleport gun? Ja, det skal jeg. Nej, det skal du ikke. Nej, fordi hvordan skal vi ikke sige hen, jo? Det er uden... Skal vi ikke sige det er uden glitches? Vi skal bare klare det. Det bliver godt nok svært at gøre det. Ja, det ved jeg godt. Ja, det er fint nok. Det kan vi prøve. Ja, vi prøver. Eller stadigvæk. Jeg tager bare den med. Ja, jeg tager den. Og du har mistet din grappler på den måde. Okay, og guys, så I ved det, så har vi aldrig været i Content Blanket. Aldrig på det. Jo, vi har på en enkelt. Men det gjorde de næsten. Fordi vi glemte. Ja, men også fordi... Ja, men der var også tid. Det er fordi, vi skulle klare de der mimics. Det er rigtigt. Ja, det var også der. Ja, det er også det, jeg mener. Det er første gang. Der, er det ikke? Hvordan døde jeg? Prøv, kom tilbage. Jeg døde. Altså, jeg har ikke noget at spise det. Ja. Det ved jeg. Bro blev til en Hvad? Hvad siger I ikke? Jo, jeg ved. Jeg køber hot cocktail. Hey, bare gå ind i Boris, jeg køber noget hot cocktail. Nå, ja, men jeg synes, jeg er lidt for tyk. Vi har ikke brug for en brødre, har vi? Det har vi. Har du en umbrella? Nej, fordi jeg er for tyk med den. Ja, jeg sagde det. Jeg var for tyk med den. Okay, jeg er stadig tyk, men jeg ved ikke hvorfor. Jeg ved hvorfor. Okay, jeg har ikke brug for en backpack. Jeg har... Bro, jeg kan lige varmt. Shit! Bro, Dal, jeg har kastet varmt. Det ved jeg. Det er bare fordi, jeg kom til at kaste noget. Det er lige meget, du har ikke brug for en backpack. Ja, men jeg mener en flashlight. Jeg har en flashlight. Okay. Put det på sådan af siden af til. Okay. Nej, fordi det er sådan der. Det kan man også der. Flashlightet, det sidder den anden vej. Ja. Så jeg skal lige her, ikke? Ja, det skal jeg faktisk. Nej, det skal jeg faktisk ikke. Ja, det er bedre. Men det skal med det der. Ja, det kan man godt. Jeg kan ikke engang huske det. Det er rigtigt. Hvorfor er min grappler så stor? Like, nej, du kan ikke se det. Skal jeg sige, hvordan du kan lade den stå højt til verden, ikke? Og så gå hen til report, så bliver den større sådan, lige på samme tid.
stor. Report? Nej, prøv at skyde dig så lige report, så aktive uret. Holy, jeg gider ikke at have det her grappler mere. Helt ærligt, jeg kan ikke se noget for det. Det er lige meget. Bare kom. Jeg købte det nye, det er for stor. Ja. Landvej. Ej, det gør jeg i hvert fald ikke. Fy her, jeg gider ikke have det. Yay! Jeg ved, hvor matchen er. Det er den her vej. Og så, når vi er der, så skal vi drift. Shitty. Med de grabber. Okay. Og så den her vej. Jeg fik det der. Jeg kan huske vej. Ja, og her. Her. Og så sluk. Lys. Hvor er du? Endelig! Ja, Okay, vi skal have en key, men det ved vi bare. ja, jeg kender et eller andet secret med et ur. Det var ikke et ur, men det var et eller andet false secret. Jeg kan høre den. Ja. Hør den. Jeg så hende. Hører du? Ja. Det er creepy. Det er creepy for mig. Jeg vil lige med dig. Kom ned, kom ned. Du kan ikke gøre os. Her er station. Hvis du kan se en, så bare gå opad. Selv, har du ikke en telefon? Kan vi please gøre det der? Okay, hvor er det? Jeg er ikke der. Hvor er det? Jeg er her. Jeg er der. Det her. Så efter så går vi hen til det der radioactive, så skal vi lige... Men så skal vi lige... Bro, hvorfor kører du stadig højt? Er det ikke de der blå? De der blå? Jo! Upside down. Nej, vi kan ikke. Jeg fik den! Dal, ikke tage den i hånden. Nej, men jeg har ikke et backpack. Du skal bruge det backpack. Hvad for den? Man kan grab på ors. Jeg ved det. Shit! Jeg kom ned. Jeg prøver at tage det. Ja, det er der. Det er ikke kun dig. Hvad er det? Er det ultraps? Er det side down ors? Det er de røde, de der random. Jeg skulle ikke sige det. Jeg skal blive... Okay, nu har jeg. Skal vi ikke tage upside down mere? Hvor vi kan lave sådan... Jeg har faktisk nogle to upside down ors i min stash. Du ved. Ikke? Det fik bare gratis. Nå, kan jeg bruge lyset? Ja, det. Det er meget bedre, er det ikke det? Men jeg har ikke opdaget, at det Det er ikke det, jeg. Ja, det bliver jeg også. Efter... Vel, jeg har en idé. Jeg er gået. Nej, shit. Op. Kig op. Prøv at kigge op. Ja, der. Jeg var lige der. Mere af de røde. De røde, de er gode. Man kan tage fat i dem. Sådan der. Skal vi gå ned? Jo. Nå, okay. Der er blå her, men tag fat med de grappler på.
Hold. Og så tag den. Nej, ikke mere. Eller jo, det er der, men det ved jeg, du lavede en glitch. Det er bare, okay. Prøv at hoppe sådan, hop, og så sådan. Shit. Åh nej. Men det er i hvert fald noget inde i selv Korea, eller hvad er det nu, det er? Det er bare ikke. Nej, det er ikke exit. Det er damage også. Nej, det er radioactive. Det er det, der er farligt. Nå, er det det der? Ja, det er det, der kan damage. Okay, jeg har en åbner. Okay, lad os gå ned. Lad os gå helt Gå ned og helt ned. Jeg døde hende der dame. Gå ned bare, og du ved, lav parkouren, og så, du kender mig. Fordi hun kunne teleportere. Fordi mansion er over. Hvad? Det ved jeg ikke. Nu. Okay, gå ind, og så lav parkouren, og så hop ind i det portal, og så boom. Ja. Og så... Lad være med at tage bare lige meget, vi kan bare gå ind i portalen og boom! Rank. Okay, fint. Det er ord. Ja. Kom ned! Ja. Du hopper bare henover, og så hen til portalen. Please. Jo! Jeg kan se dit lys. Hop ned. Let's go. Okay. De røde, de kan vi bruge til gode ting. Vi kan bruge de røde og de blå. Vi kan lave de der stats. Skal vi ikke det? Ja. Jeg tager min flashlight til. Og så putter jeg dig. Ja, på det stash. Dig. Er det ikke halv? Det er taggen. Nå, jeg kan ikke putte min stash, fordi jeg skal tage den. Så til at gøre det. Er det glitch? Jeg ved godt. Nå, den er der. Nå. Den er der. Nu kan du det stash. Hvad hedder de der? Er det ikke hell ores? Upside down loop og hard chunk. Og hvad med det orange? Og orange, det var fordi det var rødt. Men okay, og vi har den backpack med brain. Se hvad jeg har. Jeg har en stav. Okay, guys, Bro, vi skal se. Guys. Kan du give mig en af de røde? Jeg har brug for en af de røde. Giv mig en af de røde. Hvad flæk upside der? Hvor er de røde? Bare drop ikke backpack. Den anden hånd. Nej! Den anden hånd. Jeg kan ikke. Ja. Har du taget en af de røde hardtracks? Ja. Okay, men... Har du købt boomerang? Ja. Så kan du lave sådan aktivt på siderne. Sådan, Ja, det ved jeg. Det er det, jeg skal i gang med. Okay, jeg putter lige den her backpack med vores... Okay, skal vi prøve at få det der alien? Ja, efter bare lige er færdig med det der. Eller vent, skal vi ikke tage det sværeste til sidst? Jo. Hvad er det nu, vi skal så efter det? Nej, lavaovnen. Nå, I havde? Ja, nej, vi behøver ikke gå til Hede, fordi jeg kender et sted, hvor man kan få det ret nemt. Hvis jeg havde det også ret nemt at få det. Altså, det har været i Hede før. Ja. Er det nemt at komme derned? Hvad koster det en der? Ja, det er også der, det skal jeg. Der skal være 3 branddykker. Ja. Altså på... Ja. På stav. Ja.
tager den op, og så bevæger den, så ligner den bevæger sig. Og så hvis du havde en mini-RPG, så kunne du putte den ind. Nå, jeg vil gerne købe en RPG, og så lave det mini-items, du ved. Ja. Jeg synes, det er godt. Jeg skal ikke save det nu. Dan, hvis du havde købt mining så kunne du putte den ind. Ja, hvis det var en mini-version, ikke? Ja. Og den koster kun 5, ikke? Nå. Okay, hvis jeg kan save den, ikke? Hvad skal jeg så slette? Nå, den der er min, den der bad jacket. Men Kings, hvad skal man købe? Staff? Den der staff? Ring staff? Nej, man kan ikke købe. Jo, der er noget. Nå, det er Altså weapon. Jeg tror, det er weapon. det er ikke weapon. Det er den der, fra det der update med, du ved. Nej, det er ikke det. Nej, jeg skal bruge det staff. Nej, jeg skal bruge det. Nej, den skal blive væk. Nej, jeg skal lige bruge den lige nu. Ja. Så jeg skal bare nogle gange lidt irriterende, fordi de læser nogle gange. Hvad sparker du egentlig op til? Som RP. RP? Nå, ja, det ved jeg godt. Til staff. Altså også mining. Ja, det, ja. Så vi gør den tegn. Nå, vi ses. Ja. Ikke gå videre på videoen. Nej. Men du kan bare komme, hvis du skal ud. Der er videoen, der er stadig, men jeg viser mig, hvordan jeg bygger staff.